Stod det til os, skulle vi blive her. Vi skulle følge hinanden, uden at gå fra hinanden. Stod det til os, skulle vi aldrig væk fra skolen her. Men nu er det slut, nogen vil på gymnasiet, andre læser til lærer, eller det der er bager. Ja, nu er det tid til at vi skal stå på egne ben. I har fået det bedste af alting, af hvad vi kunne give jer. Uden os bliver skolen aldrig den samme. Men det der gør mest ondt, er at det slutter her, at vi nu skal kende jer, men nogen der ikke er os. Ja, det der gør mest ondt, det der gør mest ondt, er at vi nu skal lære, hvor svært det kan være at være lærer for nogen der ikke er os. Og tanken om det er surt for jer, er det der gør mest ondt. Oh yeah. Hvad må der sker? Må de lukker skolen? Vil kommunen betale for børn der bare er normal? Hvordan skal det gå, når nu I aldrig mere skal give 10 og 12? Vi kunne jo tage og lave en lille klub, hvor I mødes og snakker om den gang da vi var der, og tænker tilbage på den bedste tid I har haft.